Godmorgen, det er Rikki på denne fantastiske mandag, den 18.7. Det er min mors fødselsdag i dag, så jeg tænkte, jeg ville lige give den en tand opad og tage en butterfly på. Da hun jo godt kan lide, at jeg er pænt klædt på, så tænkte jeg, at jeg godt kunne gøre lidt ekstra ud af det. Og lige en lille note på butterfly. Er du til butterflies? Er det bare en gang imellem? Eller er det mere ofte? Det er sådan set irrelevant. Så gør dig selv den store tjeneste, selvbinder butterfly. Det der med at købe noget, der er færdigbundet og sådan noget der, den holder altså ikke. Du køber jo heller ikke sko, som er snørret i forvejen, eller bukser, som er lynet i forvejen, eller mad, som er spist i forvejen. Så selvbinder butterfly. Jeg lægger en video op med, hvordan du skal binde den på et senere tidspunkt, men der findes jo masser i forvejen. Så man, do yourself a favor, tie your own fly. God dag.